Jeg ved ikke helt, hvor jeg skal begynde eller hvor jeg skal slutte. For 5 år siden døde min far af kræft. Han havde været igennem et længere sygdomsforløb. Forleden, da jeg skulle rydde op blandt nogle gamle ting, fandt jeg et julekort fra julen, lige efter min far fik en knoglemarvstransplantation. Kortet var fra donoren, der ønskede min far og hans familie god jul, god bedring og et ønske om, at de en dag skulle ses. Jeg har engang mistet min store tånegl på sådan en lejretur. Jeg har engang mistet min cykel. Jeg har engang mistet min hårlestik. Mit yndlingsviskelæder, og jeg havde 3 med Men det her. jeg har engang mistet mine vanter. Jeg har mistet lysten til at leve.